My boy is gonna try something very difficult. Nej. Jeg mistede så meget lysten. You can do it, Vinter. Er du med mig, Mio? Do it. Det hele skal ind. Oh ja, yeah. Oh ja. Yeah. It's going. It's going down. Hallo, du skal spise den. Du skal spise den. Kom nu. Du skal gøre det, Emil Weiss, man ikke kunne finde ud af. Ej, fuck, det er klamt, man. Ej, det er ulækkert. Altså, det er ikke noget, jeg kan tage på mig. Det gider jeg ikke. Kom nu. Spis det, for helvede.